Hej og velkommen til Bibelweb.dk. Du er havnet i den 7. video i den første serie af, hvordan du bruger Bibelweb.dk. Det som vi skal snakke om i den her video, det er hvordan man søger i Bibelen. Og jeg er gået ind på den artikel, der hedder hvordan søger jeg i Bibelen. Og herinde kan du hurtigt finde nogle små tricks af, hvordan du gør det. Men uanset hvor du er på hjemmesiden, så vil du altid kunne trykke på søg, og så kommer du ud til søgeboksen. Det er sådan så, at vi bruger Googles søgeengine, eller søgemotor, for at ramme det indhold, som du nu ønsker at søge efter. Men nu er det engang Bibelweb.dk, og det ikke er bare Bibelen lagt online, men det også er et socialt medie, altså et sted, hvor du kan dele indhold og dele dine tanker og starte debatter omkring indholdet i Bibelen. Derfor, når du søger i Bibelen, så søger du også på andres indlæg og kommentarer. Jeps. Men lad os kaste os ud i det og se, hvordan det egentlig virker. Der er forskellige måder at gribe det an på, eller forskellige måder at søge i Bibelen på, alt efter hvad du ønsker at finde. Lad os sige, at du er i det scenarie, at du skal finde noget om Jesus og noget. Så vil du typisk skrive Jesus og noget. Du skal ikke skrive ordet og, altså for eksempel Jesus og noget. Fordi så kommer man reelt til at søge efter Jesus og noget. I tilfælde af, at du skriver helt præcis de her ord, altså Jesus og noget, så vil den hovedsageligt finde vers med Jesus og så noget, og ikke ordet og. Fordi at Jesus og noget fremgår så mange gange sammen. Men det er klart, at man skal lægge mærke til den syntaks, der hedder, at den kommer til at søge i alt. Altså den kommer til at søge i alle ord, du skriver. Men der er en anden måde at gøre tingene på. Lad os nu sige, at du prøver at søge på det her Jesus og noget. Og trykker enter eller trykker på den her søg i. Og så kan du se, at den lister alle de her vers, hvor Jesus og noget forekommer. Du ser her 1. Timotheus kapitel 1, vers 14. Ikke? Der står så noget, og længere nede kommer Jesus Kristus. Og Romerne 5. Den her liste her af, hvordan de bliver listet, det har noget at gøre med, hvordan andre har søgt. Det vil sige, at det er Google, som er med til at styre, hvordan resultaterne egentlig bliver vist. Og det bliver vist ud fra, hvad andre har søgt i Bibelen også. Men lad os nu sige, at du gerne vil finde noget helt bestemt. Altså du ikke bare søger efter nogle bestemte ord i Bibelen, men du faktisk gerne vil finde en sætning, som du enten ved står der, eller cirka står der. Så vil du typisk trykke på det her kryds for at nulstille den søgning, du lige har gjort. Og så vil du så skrive din sætning. Så tingen er, at hvis du ved præcis, hvordan den sætning står, så skal du sætte det i gåsetegn, som jeg har gjort med den her sætning. Altså, Guds vældige kærlighed og noget ud til et utal af mennesker. Og så trykker du søg. For jeg vidste nemlig, at den her sætning nemlig stod i Romerne 5. Og så vil den komme op med det her resultat her med Romerne 5. I det her tilfælde af, hvor du i forvejen skriver så specifik en sætning som det her, så vil den for det meste, selvom du ikke sætter den gåsetegn, også komme med det samme resultat, som den gjorde nu. Fordi at sætningen er så lang. Men lad os nu prøve at slette noget af sætningen. Sådan her, så sletter vi det her. Guds vældige kærlighed. Og så kommer der pludselig en masse flere resultater op. Men faktisk kommer Romerne 5 til at ligge øverst igen. Og det gør det, fordi at den her søgemaskine faktisk bliver bedre og bedre, alt efter hvor mange der bruger den, og hvor ofte du bruger den. Fordi at Google nemlig lytter efter, hvad andre gør, og hvad du gør, og husker det, og på den måde, så bliver søgningen tilpasset den måde, du søger på. Hvilket nogle gange er en fordel. I hvert fald sådan en som mig, som måske kan komme til at skrive noget forkert. Lad os nu sige, at jeg kommer til at skrive kærlighed. Altså på norsk, så vil den jo komme op med Guds vældige kærlighed. Altså mente du? Fordi Guds vældige kærlighed, den findes nemlig ikke i Bibelen, men Guds vældige kærlighed findes jo i Bibelen. Og så foreslår den faktisk, at det nu ikke Guds vældige kærlighed, du mener. Og det er det forresten. Og så kommer den op. En anden ting, du faktisk også kan bruge søgeengine til, det er at søge direkte i vers. Altså ikke søge efter indholdet i verset, men versindekseringen. Altså for eksempel kan du søge efter 1. Peter 2, for eksempel. Og så vil den komme op med resultatet fra 1. Peter 2. Du kan også søge på forkortelserne, fordi de fleste indlæg er faktisk tagget med en forkortelse. Det vil sige, at lad os sige, at du vil søge 1. Kor 13. Så den kommer sådan her op, 1. Kor 13. Og så hernede vil du have det direkte link. For her der vil du have linket til det, der kaldes tagget. Og du vil hellere trykke her, fordi så kommer du direkte ind i indlægget.
Det sidste scenarie, jeg gerne vil vise, inden vi runder den her video af, det er det med, at du egentlig også kan søge i andres indlæg og kommentarer. Og det skal jeg vise, hvordan det kan ske. Man kan sige, at i udgangspunktet, hver gang du bruger den her søgeboks, så søger du faktisk også i andres indlæg og kommentarer. Men da Bibelen er den primære tekst herinde, så er det primært den, du vil ramme, når du søger i Bibelen. Men du kan også bevidst søge efter andres indlæg og kommentarer, og det gør du selvfølgelig ved at bruge tekst og sætninger, som du typisk vil tænke, at det er andre, der skriver det, og det er ikke noget, der står i Bibelen. Men lad os nu prøve at søge på nogle typiske ord, som vil blive brugt, f.eks. Paulus og loven. Paulus og loven, og jeg trykker Enter. Det, der kommer op øverst, det er Apostlenes Gerninger, kapitel 21 fra bibelweb.dk. Men lige nedenunder, så kommer loven versus nåden prædikennotater. Det er altså noget, der ikke kommer direkte fra bibelweb.dk. Og du kan se hernede, den her den kommer fra bibelweb.dk, og den her den kommer fra jakobvium.bibelweb.dk. Det er altså Jakob Vium, som har siddet og lavet nogle notater. Og lad os se, hvad det er for nogle notater. Det er nogle prædikennotater fra den 29. maj 2011. Det vil sige, hvis du egentlig søger noget i Bibelen omkring loven og noget, så vil du faktisk se, at herinde er der en, der faktisk allerede har skrevet om Romerbrevet i relation til noget og loven, eller noget versus loven. Og på den måde, så bliver din søgning af Bibelen suppleret af andres indlæg omkring, hvad deres tanker er her på bibelweb.dk. Du kan selvfølgelig også vælge at sige, hey, det var egentlig meget fedt, det her Jakob har skrevet her, så jeg vælger faktisk at kommentere det direkte, og så kan du vælge at skrive en kommentar hernede. Jeps, det var alt, hvad jeg havde for den her video. Jeg håber, at vi ses i næste video.